Jeg synes, det var rigtig plat, fordi han fik sin datter og hendes veninder til at kaste med poser med biografbilletter og slik. Og det var enormt distraherende, så jeg hørte slet ikke rigtigt, hvad det var, de sagde. Og så synes jeg også, det er åndssvagt. Altså en åndssvag måde at føre sådan en kampagne på, ved at prøve at bestikke folk på den måde. Altså jeg er ligeglad med, at han er borgmester. Jeg er ligeglad, hvem der er borgmester på den sags skyld. Bare han eller hun kan få det til at fungere og sørge for, at ungdommen har det godt og er vel tilfredse. Ja, det er jo vigtigt for mig, fordi jeg er ung. Altså, af det jeg hørte, hvilket ikke var ret meget, så hørte jeg noget om en parkourpark og bedre wifi til de unge. Og for det første synes jeg, at wifi'en fungerer fint. Og dernæst så tror jeg virkelig ikke, at unge har brug for en parkourpark. I stedet for så synes jeg, at han burde lytte til de unge og sørge for, at noget af det, som de unge gerne vil have, bliver indført.